Jamen velkommen alle jer, kan jeg se jer ude foran skærmen. Det her, det er programmet, som hedder Kig Ind. Det handler om folks fritidshobbies, og det kan jo være alt med den himmelige jord. Og derfor sidder du derude og tænker, ja, min fritidshobby, der bliver aldrig vist noget om det i fjernsynet. Ja, så kan du skrive til mig på jegensnabelag.dk, og ja, så kan det godt være, at du bliver en af dem, som kommer herind i studiet, bliver inviteret til det. I dag, ja, der har jeg besøg af en, en mand, som sælger hus forbi. Og I kender det sikkert godt, de der mennesker, der står uden for forretningerne og lige skal sælge sådan en fin avis om de hjemløse. Og jeg har en i studiet her, så velkommen til dig, Kåre Steinmeier. Goddags. Dags med dig. Du er jo netop en af de her mennesker, som står udenfor og sælger de her fine blade, aviser, som hedder Hus Forbi. Men for ligesom at høre lidt om dit liv, hvorfor er det, du står og gør det den dag i dag? Din opvækst, så vidt jeg ved, så har den været helt normal, har den ikke det? Ganske normalt. Min mor, hun var sygehjælper, og min far, han var vognmand, så ja. Det har været helt ganske normalt, og ja. Okay. Hvad med din barndom? Har der været noget, som du kan sige, jamen det har været nogle gode ting, du husker fra din barndom, eller nogle dårlige ting, eller? Nej, det synes jeg ikke. Det har været sådan helt almindeligt? Det har været helt almindeligt. Ja, okay. Du gik jo faktisk ud af 10. klasse. Hvordan klarer du dig i skolen dengang? Ej, jeg er ikke den bedste i skolen. Nej. Det må jeg alle indrømme. Så det vil sige, at karakteren de lå sådan lidt under middel, eller hvad? Ja, jeg har aldrig været god til det der med skole. Nej, okay. Så det var sådan lidt en svær periode i skoleperioden, fordi det kan jo altid være lidt svært, hvis man ikke er så god til at følge med. Og ja, det var lidt svært. Lidt op ad bakke, ja. Ja. Du har jo, du begyndte jo at arbejde, da du så blev voksen og så videre. Du begyndte jo at arbejde med nogle forskellige jobs. Hvad har du egentlig lavet gennem tiden? Jamen, jeg startede op som arbejdsdreng på et gaveri dengang. Da jeg blev 18 år, så begyndte jeg at skulle have kørekort. Ja. Så tog jeg det store kørekort. Hold da op. Okay. Og så og det er jo at tage sig store kørekort, det er der heller ikke sådan lige til. Nej. Ej, det kræver alligevel noget. Så blev du lastbilchauffør? Nej, jeg blev skraldemand. Skraldemand, ja. Var det så dig, der kørte skraldebilen? Ja, det gjorde jeg også. Ja. Det skiftes. Og det skifter man lidt til, ja. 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 Og det er jo altid et godt job at være skraldemand, fordi det giver vist rimelig godt, har jeg hørt. Det gjorde det måske ikke dengang. Det gjorde det til at starte på, men no. Det var ligesom om, det blev ødelagt til den vejen også. No. Ja. Okay. Jamen, de tjener rimelig godt som skraldemænd, har jeg i hvert fald hørt noget om, normalvis i hvert fald. Ja, men da jeg startede op, der fik vi helt okay løn, men så blev det ringere? Ja, jeg synes, det er forhold til alt muligt andet. Okay. Og så skulle man også samtidig op både klokken 3 og 4 om morgenen, ikke? Ja, men så har det også noget med, at du er rigtig tidligt færdig, ikke? Med din arbejdsdag. Nej, det kommer an på, hvad kommunen var i. Nå, okay. Og hvad det var. Nå, det er jo der stor forskel på. Ej, noget af det, der lå alle landturen, altså meget spredt, og så var det jo heller ikke til at følge med. Nej, okay. Så ja, fordi det er et job, hvor man kan sige, at det går tjep, og man skal også, man er meget fysisk aktiv. Ja. Ja. Hvad har du ellers lavet ud af det så? Så har jeg været King U. Carlsen overgang som nedbryder også. Nå, okay. En kort periode, ja. Indtil jeg faldt ned. Nå, hvad skete der? Altså, du faldt ned og kom til til skade, eller hvad? Hvad? Kom du meget til skade? Ja, sådan lige ned og slet indvivl i ryggen brækket. Nej, hold da op. Ja, det er værd. Det lyder ikke til at være godt i hvert fald. Nej. Men, men det er ikke noget, der påvirker dig den dag i dag, eller hvad? Jeg kan godt mærke det, når det er koldt. Så kan jeg godt mærke alle skavankerne. Okay. Ja. Nå. Men et arbejdsliv, det har du haft, og du har haft forskellige jobs og så videre, og det har gået faktisk ganske godt, kan jeg høre. Ja. Bortset fra ulykken, selvfølgelig. Ja. Så gik du hen og fandt en stor kærlighed. Går jeg ud fra, for du blev i hvert fald gift jo.
Ja, ja. Ja. Hvor mødte du din kone hen så? Jeg var plejede at mødes hun inde i byen. Okay. Ja, ja. Så jo. Ja. Hvor længe var du gift? Jamen, vi boede sammen godt og vel 12,5 år eller sådan. Og 12? Ah, det har været langt. Ja, ja. Eller, ikke også? Ja. Så I nåede lige at holde korbryllup? Nej. Og ikke helt? Nej. Nej, men vi boede jo sammen et stort tid før noget som helst, og så ja. Okay. Og ja. To børn, og ja. Ja. Hvad med børnene? Hvad, dem har du kontakt til stadigvæk, eller hvad? Ja. Okay. Er de gode til at komme og besøge dig, eller hvad? Ja, ellers så møder jeg dem med historier. Ja, ja, ja. Men hvordan var jeres ægteskab? Altså, var det sådan et noget kompliceret noget, eller var det godt, synes du, eller hvad? Jamen, det var jo sådan arbejde og hjem og hente unge og ja, ja, altså det er jo sådan praktiske ting. Ja, men frem og tilbage og ja. Men, ja. Men hvis man sådan tager det mere sådan mellem dig og hende, var det et godt kærlighedsliv, eller var det et Det ved jeg sgu. Det var nok meget normalt, indtil det meget normalt. Sluttede jo. Ja. Ja, det er jo også det, vi skal til ind på nu. Det var jo, at så lige pludselig en dag, så kom hun og sagde, at hun ville skilles, ikke? Jo. Ja. Og hvad skete det ind i dit hoved, dengang hun sagde det? Jamen altså, de fleste mænd, der tager det faktisk rimelig hårdt på, har jeg hørt. Ja. Ikke også? Altså, mange af det kommer som et helt chok. Det har de slet ikke set komme, ikke? Ja. Men det var det også sådan for dig? Ja, det var det nok mere eller mindre. Ja. Jeg har været det hele hjemme med både stagsamt og det hele lortet. Ja. Og blev høvlet ned i det, og ja. Nå, okay. Ja. Hvordan skal det forstås? Jamen, jeg blev svinet til på det groveste i stagsamt, og ja. Nå, okay. Det hele hjemme. Så det var ikke smertefrit, den skilsmisse? Nej, overhovedet ikke på nogen måde. Okay. Det var noget med, at du faktisk endte med at sidde med en gæld på 250.000 på grund af skilsmissen, ikke? Jo. Ja. Hvordan? Ja. Var det fordi, at hun valgte at ville have det hele, og du skulle ikke have noget? Ja, det endte jo nok sådan. Jamen, jeg tager det jo med et smil på læben, for de kan jo ikke plukke hårdere end skalle, jo. Ej, det er selvfølgelig rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt. Som om jeg har stadig men det kunne godt være på daværende tidspunkt, du ejede en del, for eksempel. Som nej, du nødt til. Nej. Det gør du ikke. Nej. Okay. Men du startede faktisk, efter den her skilsmisse, alle det her, der startede du faktisk med at egentlig selv have en lejlighed i et stykke tid, ikke? Jo, men ja. Her i byen, der er alting så dyrt. Ja, og det var noget med, at du kunne ikke helt overskue det der med hvad var det, du ikke kunne overskue ved det der med at have en lejlighed? Jamen, det var jo det der, udgifterne, de var stadigvæk større end indtægterne, og her i byen, ja. Da jeg flyttede fra hende af, der flyttede jeg direkte ud fra Sortenborgvej af, ja. Og så op til Narvikvej, og det var også alt for dyrt. Ja, men det er nok svært at finde noget, der er billigt jo, her i Silkeborg. Det er fuldstændig umuligt. Ja. Så hvor lang tid boede du i den der lejlighed, inden du måtte sige, der kunne du simpelthen ikke, det kunne du ikke få til at hænge sammen? Jeg kan ikke huske, om jeg boede et års tid. Eller et år, der fik du til at køre. Så det, for dig der rapplede det, fordi du så, at der kom alle de her regninger ind, som du ikke kunne betale, fordi at din indtægt ikke var så høj som regningerne. Skal jeg forstås på den måde? Ja. Og så valgte du bare at give helt op, eller hvad? Jamen, jeg kunne ligesom ikke gøre ret meget, jo. Altså. Men er det ikke sådan, at kommunen har mulighed for at give hjælp en sig, hvis man står i de her situationer? Nej. Det kan de ikke? Nej, de hjælper sgu ikke nogen måde med noget. Nå? Af en slags det. Nå? Jeg vil tænke, men er indskud til en lille lejlighed eller et eller andet? Nul. Det kunne det ikke hjælpe med. Nå? Jeg har altid måttet klare mig selv. Okay. Og det er jo ikke fordi, du bare vil sådan helt præcis kun klare dig selv, og så sagde du nej tak til det andet. Nej. Du skulle klare dig selv.
Altså, Anders sagt, jeg havde jo ikke stået inde på den kommune altid, for jeg havde brugt mange timer derinde i forvejen på at prøve at finde ud af det ene eller andet. Men der er jo mange, der siger her i Danmark, jamen der kan man jo altid blive hjulpet. Altså man har mulighed for altid trods alt minimum at have en lejlighed eller et eller andet, hvor du trods alt kan bo. Er det ikke rigtigt? Nej, det er det ikke. Nej. Nå, okay. Ja, det kommer lidt bag på mig. Så var det jo det der med, at så blev du hjemløs. Du valgte simpelthen at sige, jamen nu må jeg bare gå på gaden. Ja. Dengang du ligesom konstaterede, at det var den eneste valg, du havde, ja, ud fra det, du fortæller her. Hvad foregik der op i hovedet på dig dengang? Jamen, jeg tænkte, det her det er jo en omvendning af det hele. Ja, men blev du ikke lidt bange for det? Altså jeg tænker, hvis det var mig, der lige pludselig stod uden noget som helst, jeg bare tænkte, nu skal jeg sove ude på gaden om natten, og hvad ved, så ville jeg da blive lidt nervøs. Altså sådan lidt utryg. Nå, sådan utryg. Ja, sådan lidt. Føl, at man var lidt utryg, eller? Ja. Det ville jeg gøre, hvis det var mig, for eksempel. Men det finder man sig til. Ja, men lige i starten, det er det, jeg mener. Jamen, det kan godt være, at man har følt sig lidt utryg. Det skulle jeg ikke kunne sige. Nej. Men, okay. Så gik der jo en periode på 7 år, hvor du faktisk levede på gaden. Hvordan var den tid? Altså, nu har jeg forstået på dig, at det var faktisk ikke så slemt for dig, fordi der er jo mange hjemløse, som faktisk, hvor man kan sige, det er ikke rart for dem. Men her i Silkeborg har det ikke været så slemt, har jeg forstået på dig. Eller hvordan skal det forstås? Ja, det kan man jo godt sige. Nu er det også fordi, jeg kommer efter selvtagerne jo, ikke? Altså, om sommeren kan det godt nok være umuligt at komme til dem en gang imellem. Ja. Men jeg ved, her i byen, der er nogle stykker, der kommer aldrig nogen. Okay. Ja, for du valgte meget altså, om natten at sove for dig selv nogle steder, hvor der ikke rigtig kom nogle mennesker. Ja. Og altså, var det bevidst, fordi du måske flov over skulle sove på gaden, eller var det fordi, at du følte mest tryg, når der ikke kom nogle mennesker? At det var derfor, du valgte de steder? Eller hvorfor? Jamen, det var nok for, at jeg blev forstyrret mere eller mindre. Og så blev forstyrret midt om natten, og vågnede op, og så skulle sove igen og sådan nogle ting. Ja. Ja. Men hvordan har, hvis du skal beskrive den her tid, de 7 år, du har levet her i Silkeborg på gaden, hvordan har den været for dig, hvis du skal sætte ord på? Ja, den har nok været ok. Den har været ok? Ja. Men altså, jeg tænker bare, altså om sommeren, der er det måske meget hyggeligt at ligge under et træ, og der er bare 20 grader om natten, og man føler lidt, at jamen, det er jo bare friheden i sig selv. Men så kommer der også alle de andre dage, hvor det bare er mega koldt, og sådan nogle ting, hvor man kommer til at fryse helt vildt om natten og sådan noget. Men så må man sætte store vinterjakke på. Jamen, er det nok? Ja, men der er brugt hele vinteren på den. Men du er ikke sådan, du havde en eller anden sovepose, der kunne klare 20 minusgrader eller sådan noget? Jo, jeg ved ikke, om lige det kan klare 20 minusgrader, men jeg har aldrig frosset den endnu. Okay. Så du brugte sådan en af de der soveposer, der var godt varme til at sove i om natten. Men hvorledes, nu siger du godt nok det der med, at det ikke har været sådan helt vildt slemt for dig. Men der må der stadigvæk have været nogle episoder, hvor du tænker, ej, det er alligevel lidt træt af. Har det ikke været det? Jo, det har der måske nok. Altså, der findes jo mange onde mennesker rundt omkring. Det kan vi jo godt konstatere. Ja. Og de går tit efter nogen, der måske er lidt svagere. Og der kan man vende rundt og sige, jamen hjemløs, det er måske en af dem, som de vil betragte som, okay, jamen, det kan vi jo sagtens drille lidt ham eller et eller andet. Ja, det kan man jo godt sige, man har prøvet jo lidt af hvert. Ja, hvad er det for nogle episoder, du har prøvet? Ja, jeg har jo prøvet også. Der er nogen, der siger, find dig et arbejde. Og i til at starte på, der stod jeg inde på toget i Silkeborg. Ja. Og der kom en eller anden, gå ned på kommunen. Nå, okay. Så siger, der er bare ingenting at hente ned, vel? Nå, okay. Så jeg har prøvet lidt af hvert. Ja. Men det er alligevel ikke den blide inden. Ja. Fordi, altså når man sådan læser lidt rundt omkring, hvad der sker, måske især for hjemløse i København, så vil jeg da vende rundt og sige, at der er nogle steder, hvor de ikke rigtig kan føle sig tryg, har jeg i hvert fald læst. Altså hvor at, man kan vende rundt og sige, så er der nogen, der kan finde på at
mens de ligger og sover, stikke ild til deres soveposer, jeg læste. Ja, ja. Og alle mulige ting, du ved. Det er sådan noget, der foregår over i København. Så det er altså meget bedre at være hjemløs her i Jylland? Ja, det vil jeg sige. Ja. Jeg har ikke været udsat for, at nogen sætter ild til min soveposer. Nej, men der kan jo være mange eksempler på alle mulige ting. Ja, ja. Ja, okay. Men det er jo kun dejligt at høre, kan man så sige, ikke? Du har aldrig været ude for det der med, når du skal ligge og sove om vinteren, at du simpelthen bare kommer til at fryse? Nej, det har jeg ikke. Nej, jeg har en god sovepose. Det må man sige. Det må man sige. Det er en ting, jeg havde, det er frys. En god sovepose er godt ligge under den, så kan du komme langt. Ja, det lyder det godt nok til. Det lyder det til. Den dag i dag, der har du jo faktisk, der er du faktisk ikke hjemløs mere, for du har jo en enværelses lejlighed her, ja, i Silkeborg. Den er ikke så stor. Hvor mange kvadratmeter er den på? Cirka? Jamen, den er vel... Er det sådan en 30? Ja, 30-40 kvadratmeter. 30-40 kvadratmeter, ja. Med et lille køkken, og så ellers bare et toilet, og så en enkelt værelse, eller hvad? Ja, og så en lille gang, som er lidt ret stor. Okay. Men det kan vel også godt gå, når det kun er dig, ikke? Jo, det kan det. Men problemet er, at den koster 4500 kroner i måneden. Nej, det er alt for dyrt. Er det plus forbrug? Det mener jeg faktisk, det er. Er det inklusiv forbrug? Nej, altså, det er plus forbrug. Okay, ja, så det løber op så jo. Ja. Det mener jeg. Men hvordan i alverden har du mulighed for at kan skaffe så mange penge i løbet af en måned? Bare til huslejen, tænker jeg, ikke? Jamen... Ja, kan det ikke være svært? Hvad? Kan det ikke være meget svært? Nå, det ved jeg ikke. Du får vel også noget boligsikring, kunne man forestille dig. Gør du ikke det? Nå, det er så lidt, så det er ikke værd at snakke. Nå, det er så lidt? Okay, ja. Nå. Okay, men nu i dag, der lever du udelukkende af bare at sælge de her aviser, der hedder Hus Forbi. Ja. Ja, og det er jo en af de her blade, som man kan vende rundt og sige, at der nok er mange derude, der kender. Fordi at der står tit nogle hjemløse uden for supermarkeder. Og så ved jeg ikke, har I en aftale med supermarkedet, I godt lige må stå der ved indgangen, eller er det bare noget, I gør? Det er sådan set bare noget, at man skal sådan finde ud af med dem først. Nå, okay, så du får lige en snak med, er det i orden, at I står her? Okay. Ja, fordi hvis de ikke vil have det, så går man ind, og så prøver man på at finde BBR'en på den om grunden af deres egen og sådan noget, fordi hvis den ikke er deres egen, så må vi godt. Ja, så må I godt jo. Så er det jo ikke privat grund længere. Nej. Det er nemlig rigtigt. Er du samtidig ude for, at du skal gøre det, hvis de ikke lige er samarbejdsvillige? Nej, det er ikke så tit, det sker. Nej, okay. Så, men du har vel mere eller mindre dine faste pladser, har du ikke det? Jo. Jeg står herfra og sådan noget til Jules Mende. Ja, okay. Og hvad tænker du på? Altså, er det sådan, du skiftes? Altså, den ene dag står du der, og den anden dag står du der? Eller tager du en uge af gangen? Eller hvad får du? Nej, allerhøjst et par dage eller tre. Nå, så rykker du videre til næste sted. Ja. Men er der så ikke bare en anden en, der kommer og står der? Eller det er der måske ikke? Nej, det har jeg ikke været udsat for. Sådan. Nå. Jeg har hørt om nogen, der har stået der. Okay. Men jeg har ikke altid mødt nogen der. Nej. Nu er det også sådan, at du tjener jo faktisk en tier per avis, du sælger. Og det den koster jo 20 kroner, sådan en avis, ikke? Ja. Du får en tier til dig selv. Hvordan er det? Så er det jo... Hvad går resten af pengene til? Det er en forening. Jamen, Hus Forbi en forening, og blandt andet det tøj, vi har på. Ja. Der bliver også brugt noget til det, og... Okay. Så det vil sige, at når jeres tøj er nedslidt, så kan I faktisk komme hen til Hus Forbi, og så får I noget andet tøj, eller hvad? Ja. Okay, ja. Så det er jo en god ordning. Og hvor meget mere kan man ellers... hvad hjælper de ellers med, ud over det med tøjet, for eksempel? Jamen... en overgang, der havde vi noget, der hed... Red Røven Fonden. Nå, okay. Hvad skal det sige? Jamen, hvis du mangler til et eller andet, så kunne du søge den fond. Nå. Så det, den har vi også haft. Okay.
Og jeg mener det var da nok, noget titel. Ja, ja. Ja. Jamen, det hedder det jo inden for Fredrøven, ikke? Ja, okay. Ja, ja. Nå. Og så havde vi madordninger ude omkring de forskellige varmestuer. Nogle var med, andre var ikke. Okay. Så det kan I komme og få noget mad også? De er varme mad, simpelthen. Og det er aldrig noget, der koster noget? Nej. Nej. Det betaler hus forbi. Jeg ved bare ikke, om det er. Den er der mere, men den har været der i hvert fald. Ja. Jeg tænker også på sådan noget som supermarkeder. Der er meget mad, de smider ud hver dag, for eksempel. Ikke? Også, som der aldrig er nogen sådan noget, der ikke fejler noget som helst, men de bare ikke lige får solgt til datoen. Ja. Er der ikke mulighed for, at man lige kan få lidt der også? Det er ikke ret mange steder, de gør det. Nå, det er det ikke? Nej. Nå? Okay, men jeg tænkte, at det er der bedre, end bare det går i skraldspanden. Ja, ja. Det er jeg også kender ret i. Ja. Men hvorfor tror du, at de ikke har lyst til bare... Har du nogensinde været ude og spørge dem, de forskellige supermarkeder? Nej, det har jeg. Det har du ikke? Ikke med den gode i hvert fald. Nej. Okay. Så der er ikke... Men du har erfaringer åbenbart fra andre, der har prøvet. Siden at du siger, at det ikke... At de ikke vil. Jeg kan se på dig, at du er lidt træt her under interview. Du er helt i søvn. Har det været en hård nat, eller hvad? Nej, jo. Men jeg sover ikke ret mange timer i gangen. Nå, nej. Ej, så er det også svært, ikke? Selvom jeg snakker så meget, som jeg gør, så kan det være svært at holde dig vundt alligevel. Ja, ja. Ja, ja. Snakker og så kommer man ud fra kold, og så ind i varmen her, så... Ja, så bliver man sådan lidt døsig, ikke? Så begynder det jo. Ja. Det er nemlig rigtigt. Sådan kan det godt gå. Altså nu når du står der uden for de her forskellige butikker, er der også tit, at du er ude for folk, de kommer hen lige og skal spørge dig om et eller andet? Altså jeg kunne godt forestille mig, at man lige kunne finde på at spørge, hvordan er du havnet i den her situation? Eller, jamen det kommer der er til. Det kommer næsten dagligt. Nå, næsten dagligt? Og det værste af det hele, hvis jeg nu står et andet sted end der, hvor jeg plejer. Ja. Hvis jeg nu er rundt på hver sommer, der har jeg en tur, hvor jeg tager festivaler, ikke? Åh, ja. Hvor jeg er rundt og sælger viser på mange festivaler. Ja. Og der kommer dagligt nogen og spørger mig. Der, hvor folk de kender mig, der... Ej, det spørger jeg selvfølgelig ikke. Der ved ej, de det der, lidt, ikke? Der kender de mig jo efterhånden, ikke? Ja, ja. Men der skal du svare på det mange gange. Det der skal man svare lidt mere på det, end man plejer. Ja. Og jeg kunne også forestille mig, at det er måske lidt svært for dig, fordi at det er jo også det der med, at på festival, der er folk jo tit fulde. Ja, ja. Er det ikke et problem? Jo, og det kan også hende, at man selv bliver fuld, når man kommer afsted. Nå ja, så snakker I måske bedre sammen. Ja, ja, men sådan er det jo en gang imellem. Ja, ja. Men jeg kunne også forestille mig på sådan en festival, der må det være rimelig nemt at sælge de her aviser, fordi der er folk jo, du ved, de er godt brugt, så der er det måske nemt, og pengene de sidder lidt løs på dem. Eller hvad? Sådan er det måske. Det sidste år der gik festivaler, det er ikke ret godt, men ellers så kunne det jo, har de ellers normalt gået godt. Ja, okay. Men det ved jeg så ikke om den varme sommer, vi havde sidste år, om den kan have noget at sige. Altså, man skulle jo synes, at den sommer sidste år, det var perfekt til festivaler, for det var bare så fantastisk vejr. Vi fik jo vand inden før i august. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det kan simpelthen være, at folk de var for udtørret til at komme til festival. Måske. De var i hvert fald for udtørret til at købe aviser. Ja, det er jo ikke godt. Nej. Det er jo ikke godt. Mm. Nu tænker jeg på, så sådan normalvis, når du står der og sælger aviser, nu for eksempel sådan en dag som i dag, ja. Hvor mange aviser har du solgt der? Det er ikke gået så godt, vel? Ej, jeg har solgt en 5-10 stykker. For... Så er der ikke mange penge til dig selv der? Nej, men jeg har nu altid forstået at overleve. Ja, nu siger du for eksempel, altså en god dag, er det noget, der kan du komme helt op på 50 eller sådan noget? Kan du ikke det? Jo, 40-50 stykker. Ja. Og det er jo omsat i penge, så er det jo sådan 400-500 kroner til dig på en rigtig god dag. Ja. Kan du så godt, nu når der både er de dårlige dage og de gode dage,
kan du så virkelig godt få så mange penge ind til, at du kan betale din husleje, forbrug og så videre, og så stadigvæk, nej, maden skal du jo så næsten ikke skal betale faktisk jo. Ja, det er jo selvfølgelig en stor post, at du slipper for der, kan man så sige. Jo, ja, jo det skal jeg jo så, for den madordning i hus forbi, den er der ikke mere. Nå? Den blev lavet om her sidste år, der er meget lidt blevet skåret væk. Okay. Hvordan kan det være? Det var fordi, at dengang, at vi købte ejendom over i Vandløse, ja. Der skulle sådan set lige spares lidt penge ind. Og nå, så har de simpelthen brugt pengene til det, i stedet for det, de plejer at bruge penge til? Ja, der blev restaureret en hel del over og søgt forskellige fonde og, ja. Og alt muligt. Ved du så, om der har været nogle af de der fonde, der har kunne give noget til ja, det her projekt? Ja, jeg ved, der er blevet restaureret en hel masse derovre. Okay. Og der er ja, blevet lavet en hel masse for det hus, der ja, ja. Kom nyt skifertag på. Det er jo ikke helt billigt. Nej, det er det ikke. Det koster kroner sådan noget tag der. Ja. Det gør det. Men det er jo noget, der er sponsoreret. Okay, okay. Hvordan synes du, hvis du skal vurdere folks hjælpsomhed i Danmark sådan generelt, det du oplever? Er den god, er den dårlig, eller er det ligge sådan midt imellem, eller hvad? Jamen, den må ligge sådan lidt imellem, for det altså, når man står og skal sælge en avis, og der går flere timer imellem, der kommer nogen og køber ind. Eller, ja, så er det lidt træls. Så er man ved at stå og kede sig, jo. Ja, det kan jeg godt forstå, det kan jeg godt forstå. Nu for eksempel, når man kommer gående ud af butikken, og nu kan jeg selvfølgelig også kun tale, jeg køber jo af og til en avis af jer. Men det er sådan lidt forskelligt, hvor jeg køber dem, det er sådan. Men en gang imellem, så køber jeg jo en. Men når man så ser den næste, der står der, og man har jo lige købt avisen, ikke? Ja. Så har man jo ikke sådan lyst til at skal til at købe den en gang til. Men alligevel synes man jo også, det er måske lidt synd. Altså, oplever du ikke folk, at de måske også føler lidt... Jamen, det er lidt svært, fordi vi har i princippet lyst til at støtte dem lidt, men alligevel, så har vi jo købt avisen én gang. Og... Jamen, så er der nogen, der stikker ind en tur, og så beholder avisen, ikke? Nå, okay. Jeg har den i forvejen, ikke? Ja, så det vil sige, at der er nogen, der godt kan finde på at gøre det. Og det, det må jo så være endnu bedre for dig, for så er det jo helt 20 kroner. Så er det tjent 20 kroner, ikke? Ja, det er det. Det er det. Hvor mange aviser bliver der produceret til? Er det et bestemt antal hver måned, eller hvordan foregår jeg, det? Jeg mener, vi ligger på omkring 90.000 trykt oplag. Okay, ja, ja. Okay. Og nu er det jo sådan, at ved du overhovedet, hvor mange hjemløse der findes i Danmark? Jamen, det er jo svært at sige. Ja. Statistikken, når de tæller op, så ja. Normalt. Men der er en del i hvert fald. Ja, der er en del. Der er en del, ja. Ja. Og den har ligget på omkring 10.000, mener jeg. Okay, okay. Ja, det er alligevel mange, ikke også? Men det kan variere. Ligger, det er længe siden, ja. Så den kan godt ændre sig, den kurve. Kåre, her til sidst. Nu er tiden ved at være gået, ikke også? Men den sidste korte svar for dig. Hvad er din drømme for fremtiden? Ja, det er at være med. Komme med hele tiden. Ja. Og få solgt nogle aviser. Super godt. Det håber jeg, det lykkes. Det er det, jeg lever af. Det er det, du lever af. Godt. Jamen Kåre, tusind tak, fordi du er med ved at have mit program kigge ind. Derfor er jeg fornøjelse. Og ligesom lige komme ind i den her verden også. Så tusind tak for det. Og til alle jer seere derhjemme. Ja, nu ved I jo i hvert fald, at... I kan støtte de her mennesker, som har det lidt svært ved at købe sådan et blad hus forbi. Og nu har Kåre i hvert fald fortalt lidt om, hvordan hans situation har været for hans liv. En ting, der er i hvert fald også er sikker, det er, at jeg er tilbage på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted, så hold jer nu mundt, og vi ses. Hej sammen.